Din smartphone, det er din allermest personlige computer. Og derfor så er den også en sand skattekiste af værdifuld data. Og vi i hukommer det gamle ordsprog, der findes ikke noget, der hedder en gratis frokost. Hvis noget er gratis, så betaler du enten med din opmærksomhed ved at altså kigge på reklamer, eller med data. På iOS, altså iPhone, der er ret stramme regler fra Apples side om, hvad en app den må få adgang til, og hvad den må tage af data. Dertil så er det lavet sådan, at hvis en app skal bruge en eller anden funktion, så kommer den og beder om den, når den skal bruge den, og så kan man så tage stilling til, om det giver mening i den givne situation. Eksempelvis en app, der gerne vil bruge dit kamera, det giver jo meget god mening, hvis det er en eller anden form for kamera-app eller Instagram eller sådan noget ting. Efterfølgende, hvis du vil tjekke, hvad en app har lov til, og eventuelt tage nogle rettigheder fra den, eller give den nogle rettigheder, så trykker du på tandhjul, altså indstillinger, og så på privatliv, privacy, den her med hånden. Nips. Og her kan jeg så se en liste over de apps, jeg har installeret på telefonen, der har adgang, eller bedt om adgang til mikrofonen, og herude til højre kan jeg se, om de har adgang eller ej. Og vi kan sige Bad Piggies. Bad Piggies har ikke noget at bruge mikrofonen til, så den slår vi fra. Og samme princip, det går igen her for de forskellige typer af adgang. Og lige en lille krølle omkring den her location service. Der kan man igen se de forskellige apps, hvad de har bedt om, og hvornår de sidst har brugt den. Og hvis vi vælger Facebook, så kan vi se, at der er 3 muligheder. Jeg kan vælge aldrig at give Facebook adgang. Jeg kan vælge, at Facebook godt må have adgang til min lokation, når jeg bruger appen, eller altid. Men jeg har altid ikke lyst til at fortælle Facebook, hvor jeg er henne, så jeg vælger never. Lidt længere nede, der er indstillinger for forskellige sociale konti, som ligesom er dybt integreret i telefonen. Vi kan prøve at klikke på Twitter, og så kan jeg se de apps, jeg har installeret, der har adgang til Twitter-informationerne. Og der kan jeg se, at Twitter har naturligvis Flipboard og Vine, og det må de godt, og de andre må ikke. Endelig nede i bunden, den her advertising, og der er en funktion, der hedder Limit Ad Tracking. Og det handler om typisk gratis apps, hvor der bliver vist reklamer i. Er de reklamer tilpasset den, som Apple tror du er, eller er det bare tilfældige reklamer? Jeg vælger Limit Ad Tracking. Det her det er, hvordan at forskellige apps skal tilgå forskellige, kan man sige, områder af telefonen. Men hvis man bladrer herud i hovedsettingsmenuen, og så bare scroller nedad, så er der faktisk en oversigt over alle ens apps. Og der kan man per app simpelthen gå ind og vælge præcis, hvad det er, den må, og om den må bruge mobildata, og hvordan den skal vise notifikationer osv. osv. På Androids, der er det hele på en gang lidt enklere, men også lidt mere komplekst. Og det skyldes den måde, som Google har valgt at skrue Android sammen på. Vi kan prøve at se det herinde i butikken, og jeg vælger en app, der hedder Brightest Flashlight Free. Og vi kan se her, at den er downloadet mere end 50 millioner gange, og den har 4,7 i rating, så den napper vi. Men den her app, den vil, inden jeg installerer den, så siger den, jeg vil gerne have adgang til at vide, hvor du er henne, din lokation. Og lidt længere hernede i Device and ID, så vil den her app også gerne vide, hvis nogen ringer til dig, hvilket nummer de har ringet fra. Altså en lommelygte, der gerne vil have den her slags information. Det er det, man på godt dansk kalder datatyveri ved højlysdag. Og det er altså ikke kun suspekte kinesiske lommelygte-apps, der suger løs af dine data. Her, Facebooks Messenger, den vil også have adgang til vanvittigt mange forskellige ting. Og sagen er, at man ikke kan sige, at jeg vil gerne have appen, men den må ikke kunne det. Enten så tager du appen med alle de betingelser, den har, eller også så må du undvære. Og for lige at få et spot til skade. Hvis jeg er app-udvikler, så kan jeg give mig selv flere rettigheder, end dem jeg gør opmærksom på her. Sagen er, at de her app permissions, de er bygget ind i nogle kategorier. Og jeg behøver ikke din godkendelse, inden jeg fører flere ting ind, hvis allerede du har sagt ja i kategorien. Og det har du jo, hvis du har hentet appen, for du havde ikke noget valg. Så det kan være, at du har sagt ja til, at en app den gerne må sende og modtage sms'er. Og så indføjer jeg lige en opdatering, at jeg også må læse alle dine gamle sms'er.
det kan du ikke gøre noget ved, hvis du vil bruge min app. Så sådan er det. Hvis du er sådan gør det selv modig, så kan du installere en version af Android, der hedder CyanogenMod, og det har jeg gjort på den her. Og CyanogenMod kommer med en funktion, der hedder Privacy Guard, og der kan du ligesom klikke ind og meget fintmasket styre, hvad apps de må. Vi klikker ind her på Facebook, og så kan jeg simpelthen se alle de her ting, den gerne vil her. Og eksempelvis ud fra location, så kan jeg se, at jeg har givet den lov til at bruge min location 8 gange, og jeg har nægtet den at bruge min location 14 gange. Og jeg kan så sige her, om den skal have lov til det, om den ikke skal have lov, eller om den skal spørge hver gang. Men det her CyanogenMod, det findes ikke til alle Android-mobiler. Og installationen af det, den kan være rimelig let, eller den kan være sindssygt kringlet.